Hej så. Jeg sidder hjemme ved Anders Peter Mathisen, som er journalist og forfatter, og som har skrevet den her fantastiske bog om Dong, det bedste bud. Den skal I alle sammen købe 10 eksemplarer af og lægge under juletræet og give til alle jeres venner. Den handler jo om salget af nogle aktier i Dong til Goldman Sachs, vampyrblæksprutten. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at da Dong-sagen for alvor begyndte at rulle, der var jeg ret træt af det hele, fordi at det var lige samtidig, da det for alvor gik løs, der var det lige samtidig med, at den allerførste Snowden-historie om NSA-overvågning kom frem herhjemme i Danmark, den om overvågningen af klimatopmødet i København. Og lige præcis da den breakede i Information, der i slutningen i januar sidste år, der var det så, at SF de valgte at nedsmelte fuldstændig og forlade regeringen. Så det tog jo lidt, på grund af Dong-sagen, så det tog jo noget af stormen fra den her NSA-historie. Så det var jeg lidt træt af. Men det skal jo ikke ligge hverken Anders Peter eller alle de andre, der har begge Dong-sagen til last. Så den skal vi snakke om nu, den sag. Du har vundet Kavling 2 gange. Tillykke med det. Og så har du som sagt skrevet den her bog, Det bedste bud, som I alle sammen skal købe. Vil du ikke, jeg får ikke penge for at sige det her. Vil du ikke prøve sådan helt kort at forklare, hvad er hele den her Dong-sag? Dong-sagen er en enormt mærkelig sag, som ikke hænger sammen. Det er Danmarks største salg af statslig infrastruktur, som for det første lavede et vældig rammeskrig, da det fandt sted for 1,5 år siden, og som for det andet, når du begynder at gå ned i sagens detaljer, hvis du ligesom trækker det op som perler på en snor, så alle perlerne peger i den forkerte retning. Altså der er sådan en proces i det, hvor en hel masse normale ting ikke er sket. Og alle de her unormale ting fører alt sammen til, at salget til Goldman Sachs fandt sted. Mm-hmm. Og ja, man kan ligesom sige, at hvis man skal opklare sagen, så skal man jo finde ud af, hvad fanden der er fundet sted. Præcis. Og der er fundet mærkelige ting sted i hvert fald. Ja, hvis man nu sådan spoler langt tilbage, så kan man sige, at på en måde så startede det hele helt tilbage i starten af 00'erne, da et flertal i den daværende Venstre- og Konservative regering bestemte sig for, at Dong skulle sættes på aktier. Eller i hvert fald noget af Dong, fordi Svend Auken og company fik ligesom gennemført, at det skulle ikke privatiseres helt. Staten skulle beholde en aktiemajoritet, altså 51%, og så skulle 49% sættes på aktier. Og det skulle så køre fra et eller andet tidspunkt. Så blev det aldrig rigtigt sådan noget, fordi der kom den her finanskrise i 2008. Så Lars Løkke han annullerede ligesom, eller sagde... Ja, Lars Løkke annullerede den, fordi at en pris på 50 milliarder var for lavet for Dong. Præcis. Og nu går der 2 år, og så er det pludselig en socialdemokrat i en ny regering, som sælger det, eller som vurderer det, og sælger det ud på en pris til 30 milliarder, 31 milliarder kroner. Så altså den pris, som Lars Løkke vurderede, var så lav, 50 milliarder, at det var uforsvarligt at sætte aktier til salg i Dong. Den valgte den socialdemokratisk ledede regering, som gik til valg på vel nærmest ikke at privatisere Dong alligevel. Ja, det er imod deres politik, ja. Som det altid har haft. Ja, jeg kan huske. Fra Svend Auken dage, som jo var gammel energiminister og vildt optaget af det her. Det var fuldstændig imod, hvad Socialdemokratiet altid har stået for. Præcis, og noget af det første, jeg kan huske, da Helle Thorning-regeringen kom til, det var jo, at Marianne Jelved, hun sagde, Dong skal ikke privatiseres færdigt. Ja, ja. Så sker der åbenbart et eller andet, som gør, at det skal det så alligevel. Og som du er inde på, så er der en masse mærkelige ting i den sammenhæng, som man kan læse om i bogen, men som virkelig fortjener det helt store eftersyn. En af tingene, det er det, du snakkede om med prisen. Det endte med at blive sådan, at Dong blev vurderet til kun at være 30-31 milliarder værd. Kan du forklare, hvordan den pris er blevet fastsat? Ja, du skal lige have med, at for 1,5 år siden, der var det 31 milliarder kroner værd. Nu, i dag, i september 2015, er det officielle estimat 70 milliarder. Det er en ganske, det er mere end en fordobling på 18 måneder. Så bare lige for, at alle er med. Så dem, der har købt aktier i Dong, her Goldman Sachs blandt andet, de vil så have, hvis du lige sælger dem i dag, så vil de have fordoblet deres indsats. Mere end fordoblet deres indsats. Og sandsynligvis vil de være meget mere værd. Måske har de tredoblet, måske ja, det, mere endnu, når de skal sælges på den officielle børs inden for det næste 1,5 år.
Så det, hvad skal altså det vil sige, at domskurs har været sådan, og så skal det sælges, så ryger den sådan ned, så bliver den solgt, mens den er hernede. Og straks når den er solgt, så ryger den op igen og fortsætter ligesom den normale kurven ned før. Der er simpelthen lige et stort hul, hvor den skal sælges, og så op igen. Ja. Og hvad er der sket nede i det der hul? Det er interessant. Ja. En af de ting, der har været fremme, også i forbindelse med din bog, men også for nylig i medierne igen, det er, at der har været et meget mærkeligt forløb i forbindelse med salget og i forbindelse af prisfastsættelsen, som blandt andet gør, at 250 ledende medarbejdere i DONG, de har fået nogle, ja, nogle tekniske ting, der har gjort, at de har haft en interesse i, at prisen blev så lav. Prisen for DONG blev så lav som muligt. Kan du prøve at forklare, hvordan det hænger sammen? Jamen, du kan skære den til, at medarbejderne i DONG fik mulighed for at købe, og fik mulighed for at få mangedoblet deres ret beskedende investering på, altså almindelige medarbejdere kunne købe for 30.000. Det vil kun være, hvis det går godt, så vil det kun være 150.000. Det er kun blevet en seksdoblet eller sådan noget på en kort tid. Mens DONGs ledelse herunder direktionen har mulighed for at købe meget mere og få aktieoptioner, det vil sige, at de får en belønning, hvis aktierne stiger. DONGs ledelse, og nu kommer vi til det, som er vildt, vildt underligt og vildt, vildt kritisabelt. DONGs ledelse med direktionen fastsatte selv prisen på DONG. Og det vil sige, at de var med til at fastlægge en meget, meget lav pris, og de var med til at købe til en meget lav pris, selvom de kendte hele DONGs potentiale, og selvom de burde have vidst, at prisen ville være heroppe nu. De køber, mens den er lav. De fastsætter prisen, mens den er lav. Og så snart det er købt, det er en dobbeltrolle. Den danske bank, der skulle hjælpe staten, og som gjorde det meget mærkeligt, eftersom man selv var noget, som er billigt, og som straks efter stiger værdi. Danske Bank gik selv ind i handlen, eller en del af Danske Bank gik selv ind i handlen, og købte ind for 700 millioner kroner DONG-aktier. Så Danske Bank, der skulle hjælpe staten, har også fordoblet deres investering på næsten 1 milliard kroner. Så dem, der er blevet hyret af staten til at være dem, der skulle rådgive staten i forbindelse med salget af DONG, de har fået hjælp til at skrue en handel sådan sammen, at de selv har kunne investere en masse penge og tjene på det som køb. De har købt, de har hjulpet staten, og de har købt det til en lave pris, og de står til at også få det meget, meget voldsomt prisstigning. Det er jo ikke noget, der sker i den normale verden, altså. Det er ikke sådan. Det er det virkelig. Det er ikke sådan, det plejer at foregå, når ting bliver privatiseret. Hvad man så egentlig synes om det? En af de ting, du også nævner i bogen. Jamen, det er klart, det svarer til, at jeg sætter en ejendomsmægler til at sælge mit hus. Og han siger, at det ikke er noget værd, hvorefter han selv køber det. Mm-hmm. Og så viser det sig at være en formue værd. Det er den rolle, ja. som har fundet sted. Så det er en voldsom interessekonflikt. Det er dem, der skal forestille at have sælgers interesse for øje, de i virkeligheden er køber. Ja, de får lov til at gøre det, selvom de har en objektiv økonomisk interesse i, at tingene både er billige på det her tidspunkt og bagefter er dyre. Mm. Det er deres objektive interesse. Så kan man jo sige, men det gør nok ikke så meget, at Danske Bank har haft den her, dobbeltrolle, fordi selvfølgelig så har Finansministeriet selv fået ekstern udenlandsk professionel rådgivning. Yes. Ja, det skulle man tro. Ja. Og det har de heller ikke. Nej. Finansministeriet fyrede deres normale internationale rådgiver, samtidig med, at DONG skulle til at privatiseres, samtidig med, at den største salg af infrastruktur skulle finde sted, der skilte ministeriet sig af med et udenlandsk blankerfirma i London, som altid har hjulpet staten, og som kender DONG ud af ind. De blev fyret, og så satte man Danske Bank ind, som ikke aner særlig meget om det her, og som sørme bagefter, via et datterselskab, gå ind og køre stort ind. Det hænger heller ikke sammen nogen steder. Nå, men så i det mindste, så jeg kan huske, at TDC i sin tid blev privatiseret under en socialdemokratisk regering, så var det der finansminister Mogens Lykketoft, der selv sad ved bordenden sammen med alle sine topembedsmænd. Ja. Sådan var det vel også her? Nej, sådan var det heller ikke, ja. Nej. Så der var det. Det kørte på embedsmændsniveau. Så det var sådan en eller anden kontorpraktikant, der sad op. Nej. Nej, det var det ikke. Det var en højere placeret, ja. Men ministeren kom ikke ind i handelen. Altså, TDC var det ministeriets ledelse, som endte med at slutte den af og forhandle pris og sådan noget. Det var det ikke her. Igen. Er der nogen, der kan forklare, hvorfor det var sådan? Nej, altså forklaringen er, at det synes man ikke, der var grund til. Nej.
Det var ikke så særlig vigtigt at sige. Jamen vi har gjort, altså forklaringen siger, at det, altså selvom det er foregået unormalt på en hel masse punkter, så forklarer man det der, jeg har ikke fået nogen forklaring.